Alex, velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite-serie her. Tak for alle jeres kommentarer sidste gang, hvor vi arbejdede på den her guldfarm herhenne. Jeg har lavet en lille ændring, og jeg tror, det er nok, faktisk. Der var mange af jer, der foreslog, at jeg stillede en zombie pigman et eller andet sted, hvor han ikke kom til skade. Og hvor han ikke kunne komme væk fra, hvor han stod. Og så gav han et name tag, så han ikke despawnede. Og på den måde ville han blive ved med at gøre de andre sure. Men jeg gjorde noget andet her, som jeg tror fungerede lige så godt. Hvis vi prøver at kigge, se hvilket hjørne er det her hjørne herovre. Der har jeg bare fortsat den cirkel, jeg lavede ud her. Så den går hele vejen ud i hjørnet, hvor de andre, de er... Det er bare cirkler, eller hvad man skal sige. Cirkel hele vejen rundt. Jeg skal lige se, om jeg har... Renders distance kan vi godt sætte op på 12 tons igen. Sådan. Så vi rent faktisk kan se noget. Men hvis jeg stiller mig herinde nu, så spawner der nogen derovre, som I kan se over i hjørnet. De andre, de har ikke hjørner. De andre sider her. Men den derovre, den har et hjørne. Hvor der spawner zombie pigmen, som er for langt væk. De er mere end 32 blokke væk. Og hvis en mob er mere end 32 blokke væk, så vil den ikke bevæge sig. Og det vil sige, at de der zombie pigmen, de står derovre, og de bliver sure, fordi de andre her, de spawner i nærheden og er sure. Men de løber ikke over til mig. Og det lader til at være nok. Og selvom jeg skyder på dem, hvis jeg kan ramme en af dem, det er ikke sikkert. Jeg kan se, ham, jeg ramte ham der, så kommer han stadigvæk ikke løbende. De er simpelthen for langt væk til, at de aggroer på mig helt herover. Men de står stadigvæk og sure og smitter de andre. Så det fungerer glimrende. Så jeg tror bare, det lader det være, som det er her. Det hernede, det fungerer også fint nok. Den samler ikke alle XP'en op, som I kan se her. Men den samler alt guld op, og vi får en hel masse diamanter herinde. Ikke så mange, som vi får ude i... ude ved vores... jeg synes, jeg havde fjernet den her en gang. Sådan. Ikke så mange, som vi får af de her energy condenser ting. Den er den røg herind. Hvad er der ved? Hvad er der? Dem her, de giver stadigvæk mange flere, I kan se. Vi har lige været derinde, og vi har allerede... Jeg har allerede 180 igen. Her, I kan også se, jeg er ved at have en del EMC her. Flere, end jeg ved, og end faktisk, hvad jeg skal bruge til. Så, ja. Men jeg tænkte, at vi i dag skal prøve at gå ind og besøge... Aether, fordi der har vi ikke rigtig været inde endnu. Vi lavede portalen for et stykke tid siden, og vi kiggede lige ind. Men vi har ikke rigtig udforsket derinde. Og jeg ved ikke, om nogen af de der Aether, om de her items her, har de EMC-værdi? Ej, så der er ingen af dem, der har EMC-værdi. Det vil sige, alt hvad vi samler op derinde, kan vi ikke rigtig tage med ud, eller kan vi ikke putte ind i den her? Så det bliver nødt til at være i vores inventory. Så jeg tror, vi skal prøve at lave noget andet. Lad os se. Hvad er den hedder? Jeg skal lige finde den rigtige mod, og så er jeg tilbage. Okay, så fandt jeg den. Det er den her storage module tablet her fra RF Tools, jeg gerne vil lave. Hvis vi prøver at kigge på den, den er ikke så svær at craft. Vi skal bruge quartz, redstone, guld og emeralds. Så vi laver en af dem. Så skal vi have den første upgrade. Den her, den gør, at du kan holde 100 items inde i, inde i den her... Den her storage tablet, den her, den gør, at vi kan holde 200 items. Og den her, den gør, at vi kan holde 300 items. Så hvis vi laver dem, jeg har bare taget alle de items, vi skulle bruge og putte dem i min inventory, så jeg ikke skal sidde og lede efter dem. Så kan jeg ikke bruge den her. Hvordan er det, jeg installerer den der shift, press shift? Jeg ved ikke, hvordan jeg putter den ind i. Place this module in a storage module tablet to access it. Contains no storage module. Skal jeg have både etteren? Skal jeg også have etteren, eller hvad? Lad os prøve at se, om vi både skal have etteren og toeren. Så hvis nu laver det... Vi skal bruge den her crafting ting her. Så tager etteren, og så laver to af dem, fordi vi skal bruge en af dem til toeren også. Sådan. Kan jeg så? Det kan jeg stadigvæk ikke. Kan jeg klikke den der på? Jeg ved ikke, hvordan jeg putter den ind i. Press shift. Ja. Jeg ved ikke, hvad man putter den ind i. Skal vi bruge et eller andet? Andet storage... storage terminal. Jeg ved ikke, hvad for noget. Vil jeg prøve lige at slå det her op? Det kan være, der er et eller andet simpelt, jeg har overset, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Okay, det kan være, det bare er så nemt som at gøre sådan her, måske. Ja, så får vi den der med 100. Kan jeg bare putte 3'erne i direkte? Det kan vi godt. Jeg tror ikke, vi kan putte flere i. Jeg tror ikke, jeg kan gøre sådan her, og så har den 500. Nej, vi kan ikke downgrade den. Men nu har vi den her. Så kan vi smide de andre to herind i. Det gør ikke noget.
smed vi lige dem her tilbage også. Dem skal vi bruge lige nu. Fordi det, jeg gerne vil have, det er, at vi har den her nu. Not enough energy. Hvad nu er det for noget energy? RF. Den skal have RF. Hvordan giver vi den RF? Kan vi putte den der ind i? Vi skal have en eller anden, der kan lade den op. Hvad må der kan lade den op? Det skal jeg også lige undersøge. Okay, vi har den her power cell, vi brugte sidste gang. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge den. Så vi stiller den. Kan jeg så smide den der derind i? Okay, nu charger den. Sådan. Kan jeg så? Okay, så kan jeg åbne den, og så kan vi lægge ting herinde i, og så dukker de op herinde, og så kan vi tage dem ud igen. Og den kan holde 300 stakke. Og hvis det er noget, der ikke stakker, som f.eks. de her items her, så tæller det som en hel stak. Men ellers så 64 stik, det tæller lige så meget som en af de her. Så det er ligesom en plads i en kiste, hvis man kan sige det sådan. Og så kan vi, hvis vi for eksempel putter flere ting ind i, så kan vi sige, at vi vil have dem på forskellige måder. Sådan her for eksempel, eller vi vil have dem som liste, eller hvad vi vil have. Jeg tror, at det her det er godt nok. Så lad os tage de her ting ud igen. Det er bare sådan, at når vi går ind i Aether, så vi har en måde at opbevare tingene på. Bruger den, den brugte en lille smule. Hvis jeg åbner den igen og kigger 200... den bruger åbenbart 400. Nu bruger den bare 400 hver gang. Så kan jeg putte den her ind i. Og så kan vi lade den op. Hvordan gjorde vi det? Det gjorde vi derover. Så tager vi bare den her med. Den havde vi alligevel her i vores pose sammen med builderen og det der. Så kan vi lade den op igen, hvis det er. Sådan. Jeg tror sådan set, vi er klar til at gå ind i, i Aether nu. Lad os prøve at kigge. Jeg undskylder, hvis I kan høre noget larm udenfor. Det er simpelthen... det er lørdag her nu, hvor jeg sidder og optager, og jeg tror, at nogle af naboerne skal holde en fest i aften, så de er i gang med at teste lydudstyr og sådan noget. Så, I kan huske, at vi var herinde tidligere. Det er faktisk en nat. Kan jeg vide, om vi kan... Kan vi måske have en bed herinde? Lad os prøve at se. Jeg ved ikke, om man kan skippe natten her. Okay. Det vil jeg sige er et nej. Hold op, jeg fik et chok. Du godeste. Jeg beklager, hvis I blev skrækket også. Hold det op. Og de der skyer, der vi fandt, kan I huske dem? De I kan se de der items, der de bouncer på dem. Og det gør jeg også, hvis jeg træder på den, så... Ej, jeg fik et chok der. Lad os se, om vi bare kan gøre... Så, og vi mangler selvfølgelig en. Det gør ikke noget. Sådan. Sæt den der. Så skal vi have en water bucket. Kan vi samle de der ting op, der hopper? Så hvis jeg smider den her boing, så hopper den op i luften. Kan vi lave en eller anden form for? Yay! Nå, du hopper de ud. Okay, de hopper udenfor. Lad os se, om vi har en water bucket her. Water. Kan vi så kan vi komme hjem igen? Okay, vi kunne i hvert fald lukke den igen. Godt. Brick. Okay, jeg skal ud og skifte underbukser, og så skal jeg have... Ej, jeg blev bare for skrækket helt vildt. Det godeste der. Okay, nu lærte I det, så behøver I ikke at gøre det. Man kan ikke sove i den her dimension her. Godt. Men det er nat. Jeg ved ikke, om man kan springe natten over på en eller anden måde. Men der var det her. Vi skal prøve at se, hvad det er. Jeg har ingen anelse om det. Om det er et boss-tempel, eller et eller andet. Hvad er det her? Hvad hedder de her? De hedder åbenbart ikke noget af de der bricks. Kan jeg ikke? Hvis jeg sætter sådan en, og jeg peger på en stone brick. Angelic stone. Light angelic stone. Okay. Det kan også være, det er en eller anden form for labyrint. Hvad er der i den? Shoot! Det var en mimic! Okay, vi fik kisten. Det var fantastisk. Kan vi se på den, om det der står oak chest her? Og det var også en mimic. Det var fantastisk. Hej med dig. Okay, han døde. Er du også en mimic? Du er også en mimic. Det kan være, de alle sammen er mimics. Det ved jeg ikke. Vi kan måske prøve at teste på en anden måde. Hvis vi lige har vores mad her. Okay. Så lad os prøve at skyde på en af dem. Okay. Det var ikke en mimic. Hvad er det her? Golden darts. Og ambrosium torch. Det er vist noget, man kan lave herinde, hvis vi finder ambrosium og så en stik. Hvad er det der? En eller anden form for boots. Okay, lad os bare tage det der med. Hvad med jer? Du er ikke en mimic. Hvad med den ved siden af? Det ser heller ikke ud som... what? Jeg skød på den. Hacks. I call hacks.
De er alle sammen Minix. De er heldigvis ikke så svære at slå ihjel. Okay, den der med White Moa Egg, der kan man vist nok lave en eller anden form for... du kan vist opdrætte din egen Moa. Moa, det er et dyr herinde, en fugl, du kan hoppe rundt på og flyve på og sådan noget. Kan jeg? Du også en Minik, okay? Jeg tænker, at vi kan lige prøve at kigge, hvad det her det er for noget. Og du også en Minik. Og han står og tager skade inde i blokken. Det er fint nok, at vi kan lige hjælpe ham. Sådan. Okay. Kan jeg mine det her? De her blokke? Det kan jeg ikke. No tool. Det kan være, at jeg skal lave aether tools, før jeg kan gøre det. Det kan være, at vi kan... Whoop. Hej. Hvad er du? Valkyrie. Hej. Er du ven? Er du min ven? Jeg ved ikke, hvor hun kom fra. Jeg prøvede at sætte en fakkel. Og så den puffer bare ud. Skal vi så bruge de her? Er det det? Okay, vi kan sætte dem i de rum, vi har været i. Er du en ven, eller kan jeg højreklikke på? Dag. Hun gør ingenting. Hallo? Nå. Jeg ved ikke, om hun er min ven. Sanite pickaxe. Det kan være, vi kan bruge den til at smadre de her. Kan vi stadigvæk ikke. Hvad gør den? Jeg ved ikke, hvad der er. Hov, nu går hun. Hej. Nå, jeg ved ikke, hvem hun er. Der er nogle flere af de her tools. En bucket. Altså, den der med. Bare så vi kan se de rum, vi har været i. Jeg tror, vi har været i alle rummene hernede på den nederste etage. Jeg tror lige, jeg tager den der i min hånd i stedet for. Lad os prøve at gå op og se, hvad der er heroppe. Jeg har spillet Aethermodden på et tidspunkt, men det er længe siden. Og jeg tror, der er sket mange forandringer siden da. Okay. Du teleportede og forskræk. Følger du? Der er to nu. Nej. Jeg er bange for at komme til at slå ind de der Valkyries. Jeg ved ikke, om de er svære at slås med, eller hvad. Okay, nu døde han. Du er også en mimic. Jeg ved ikke, om det overhovedet kan betale sig at slås med dem her. Ja, de er nemmere at slå ihjel, så hvorfor ikke? Den her, var det her, vi kom ind? Nej, fordi den går ikke nedad. Den går kun opad. Der er ikke noget herinde. Han der. Okay, den går ikke længere op der. Her er også to. Hej. Hold lige op med de der tænder. Hov, shoot. Jeg tror, jeg kom til at... Nå, jeg ved ikke, om jeg ramte hende. Sådan. Her er også en. Det var så med en rigtig en. Hvad er det? Iron pendant, det ved jeg ikke, hvad. Og flere af de her darts. Det er så her, jeg tænker, vi kan bare smide det hele herind i. Fordi jeg ved ikke, hvad for noget er det, vi skal bruge. Ikke den der. Den skal vi nok gemme. Fordi jeg ved ikke, hvad for noget, der er vigtigt, og hvad for noget, vi skal gemme og sådan noget. Det var en almindelig kiste, den tager vi bare med. Okay, og der er en her, en dobbelt kiste. Der er tit folk, der spørger, hvorfor bruger du ikke en økse i Minecraft, specielt i det nye, hvor økser gør mere skade end svær. Problemet er bare, at du kan ikke putte looting. Du kan putte looting på et svær, men du kan ikke putte looting på en økse. Så selvom øksen gør mere skade, så kan jeg faktisk bedre lide at bruge et svær. Okay, men nu tror jeg, vi har været over det hele her. Der var en mimic derhen, men ham er sådan set ligeglad med. Lad os prøve at se, hvad der er heroppe. Og du også en mimic. Okay. Og du også en mimic. Står de og tager skade? De tager skade ind i dem der, så kan vi bare lade dem være. Hvad? De der, de følger efter mig. Eller også spawner. Jeg ved ikke, om de bare spawner sådan randomly. Jeg ved heller ikke, om der er noget top med det her sted her. Nu går vi bare lige rundt og kigger sammen. Det er altid godt at prøve noget nyt og se nogle nye steder og sådan noget. Okay, hvad er der herovre? Der er ingenting. Kan jeg slå på dem der? Hold op med det! Teleporter til mig. Der er en. Sanite ring. Og flere ting. Sanite, hvad kan jeg bruge den til? Ingenting. Ingenting. Der var også nogle af de der torches. Vi tager bare det hele. Okay. Og putter det her ind i. Sådan. Er vi færdige? Det var der, vi kom op, var det ikke? Nej, det var her, vi kom op. Så skal vi nok... Nej, her kan vi komme ned. What? Er det ned til det samme sted, eller er det her et nyt sted? Den går hele vejen ned. Den her. What? Hvor går den her hen? Det her, det ligner et bossrum, gør det ikke? Jeg synes, det her, det ligner et bossrum. Skal vi prøve bare at gå ind? Jeg ved ikke, om vi skal gøre noget herinde. Hallo? Dags. Hvad er du? Valkyrie Queen. Hej.
My queen. My queen. Skal vi være værre? Show me 10 victory medals, and I will fight you. Victory medals. Kan vi vide, hvad det er for noget? Hun har en stor trone. Nå, det er wool. Okay, jeg tror det var sådan noget. Skal jeg så slå hendes... skal jeg slå hendes døtre ihjel, eller hvad er de der, de der andre, der render rundt? Oh. Ah, victory medal. Okay, så jeg skal slås med 10 af hendes døtre, eller hvad man skal sige. De der andre. Kan vi komme ud herfra? Det kan vi ikke. Okay. Det kan være, det er derfor, de teleporterer til dig hele tiden, så du kan få 10 af de der medals. Er der nogen flere? Der er en der. Hallo? Kan vi skyde dig med en burpil? Det kan være, vi kan stunlock hende. Okay, I give up, geez, siger hun. Det kan være, vi kan stunlock hende der også. Det kan være, det her måske også er en strat til, til queenen derinde. Hov, der kommer en mere. De er ikke så svære at slå ihjel, når vi har den her bue her. Hallo? Hvordan har du det i dag? Du er meget fin med vinger og glorie og det hele. 5. Der står en mere derovre. Okay. Det er derfor, de teleporterer til os hele tiden. Der kan man bare se. Sådan. 7, hvis jeg tæller korrekt. Der står en her. Så vi skal slå 10 af dem her ihjel. Det virker som en underlig queen, at man skal myrde 10 af hendes subjects, før hun vil slås med dig. Jeg ved ikke, om det er en boss eller sådan noget, det her. Det kan være, at vi lige skal kigge i achievements forresten. Hvis jeg trykker escape og achievements, så kan vi gå... Aether her. Der er nogle ting her. Hvad skal vi gøre herinde? Vi skal... hostile pirate. Jeg tror bare, det er gå ind i Aether. Flying a fake. Det er sikkert et dyr, man kan flyve på. Craft an enchanter. Okay. Defeat the silver dungeon boss. Golden... bronze. Okay, så der er nogle bosser. To Infinity and Beyond. Bounce in a blue cloud. Det har vi gjort. Incubate a moa. Det ved jeg ikke hvad. Read a book of lore. Og craft a gravity tool. Aether 1. Hvad er det det? Det er åbenbart det, der er. Så det her, det må være en af de der dungeons, hun snakker om. Eller det snakker om derinde. Det kan være, det er en bronze, silver eller gold dungeon, det her. Det ved jeg ikke. Ja, som sagt, det ikke husket. Nu har vi 10 af dem der. Skal vi se, om vi kan finde tilbage til hende der, queen. Okay, fine. Here's your medal. Okay. Er vi klar? Vi har 10 af dem der. Vi har mad, vi har... Jeg ved ikke, hvor hård hun er. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle komme tilbage her til, hvis jeg døde. Jeg går ud fra, at vi kan bare lave en ny af de der rings. Dem der. Angel ring. Det ved jeg ikke. Nå, men lad os prøve at snakke med hende igen. Goddag, dag. Show me 10 victory medals, and I'll fight you. Skal jeg have dem i hånden, eller hvad? Well, attack me when you wish to begin. Okay, det er ligesom en ærefuld kamp, eller hvad man skal sige. Det er ikke... Okay, så hun angriber ikke bare. Oh, bossbar. Okay. Se om vi kan cheese hende med den her bue her. Jeg ved ikke, hvor hårdt hun slår. Jeg går ud fra, at vi finder ud af det tidsnok. Hun forsøgte at teleportere hen til mig der. Det ved jeg ikke, om jeg er noget at se. Bliv væk. Oh, nej. Okay, vi kan holde hende lidt på afstand med... Okay, lad os se ud, som om hun gør så meget skade, for hun har ramt mig 2 gange nu, og jeg har ikke... Det er jo sådan, at min arme, den har taget det meste af det. Så, bliv væk. Jeg er helt lige de store guldsvær. No! If you wish to challenge me, strike me anytime. Jeg laver ikke andet, dame. Nu må du beslutte dig. Hvad tror I, hun er hende her? Silver, gold eller bronze, eller hvad det var? Okay, lad os tage hende med sværd her. Og dø. Eller noget. Dethroned. You truly are a mighty warrior. Musik. Nice. Silver key. Og der er almindelig gold sword. Så jeg går ud fra, at hun var... hun må have været den der. Dethroned. Extinguished. Like a Bossaru. Defeat the bronze dungeon. Så vi skal finde de andre dungeons. Okay. Lad mig lige se, om jeg kan finde ud herindefra. Jeg tror, det var det. Jeg vidste ikke engang, det var det, vi skulle. Men
Det prøvede vi da. Den var lige ved siden af, hvor vi kom ind, så jeg tænkte, vi kunne lige godt starte med at tjekke den. Hallo? Hvor er udgangen henne? Jeg finder den lige. Okay, her er udgangen. Så det her, det var en Silver Boss Dungeon. Det er sådan, oh, sikkert nogle sjove køer. Hej med dig. Det hedder Flying Cow. Vil du være min ven? Højreklik. Hallo? Hvis jeg slår dig, hvad sker der så? Ikke noget. Giver du mad? Oh, shoo, han eksploderede mad. Okay. Raw beef og leather. Okay. Jeg ved ikke, om vi skal gemme noget af alt det her. Nu gemmer jeg bare det hele, fordi... Oh, hvad? Hvad? Hvem? Hvad? Hey, en sky skyder efter mig. Hallo, hvad er du? Snebolde, hvad hedder du? Sefyr. Hej, Sefyr. Dropper du noget? Droppede Sefyr noget? Ikke noget at gribe. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tror også, det er noget med, at vi skal have nogle af de her forskellige skyer her. Golden Arrow Cloud. Hvad gør den? Oh, jeg synker ligesom ned i den. Det ved jeg ikke. Så er det hvide hernede. Hvad gør de? Cold hedder den her. Den hedder også Cold. Der var de andre der over ved portalen. Dem hoppede vi ligesom på. Hvor er portalen henne? Det ved jeg ikke. Vi kan altid bare falde ud igennem bunden af verden. Så kommer vi tilbage til vores egen verden. Den her verden er ligesom ovenover vores egen. Lad os prøve at se. Der er en mere af de der gutter. Hallo? Hvad? Nej, du er da noget andet. Du er en anden ting. Hvad hedder du? Air Whale. Hallo? Oh, han hyler. Og så... teleporterede han væk, eller hvad? Hvad har vi hernede? Hvad er du? Dags. En sød kanin. Air Bunny. Så den svæver nærmest. Mørt den. En string. Okay. Og her er der nogle flere af de her køer. Og flere af de her air bunnies. Dag. Flying cow. Kan vide, hvordan vi finder de andre dungeons? Jeg går også ud fra, at vi skal bruge nogle af de her ting. Fordi der stod, at vi skulle bruge nogle af de der sky roots. De her. Og så skulle vi bruge... Herinde, der havde vi fundet det her ambrosium. Det skulle vi bruge, hvis vi ville lave... de her frakler her. Sådan, at vi får godt nok kun to. Okay, og der skal man bruge de her pindestød der. Så har vi nogle saplings. Okay. Vi putter bare lige her ind i. Sådan. Okay, det kan være, at vi lige skal tage en sapling mere med hjem. Hvis vi får lyst til at lave flere af dem senere, det ved jeg ikke. Sådan, nu det bliver mørkt igen nu. Eller jeg ved ikke, om det bare er mørkt herinde hele tiden. Hvad er der herovre? Hov, her er en gul sky. Hvad gør du? Eller er det sand? Quicksoil. Wow, wow, wow. Okay, det er ligesom is. Og den retning, jeg går i, selvom jeg ikke rører ved noget, så glider jeg ligesom nu. Se. Det er ikke mig, der gør det her. I kan høre, jeg klapper. Jeg trykker ikke på keyboardet. Hvad var det, jeg så derovre? Det ligner lidt ansigt for mig, det der. Okay. Der er en af de her mor, tror jeg, de hedder. Ja, det er en mor. Hej med dig. Det er noget med, at vi kan tæmme dem her, og så kan man flyve på dem og sådan noget. Men nu har vi jo vores flight-ting. Vores ring, der gør, at vi kan flyve, så det er nok ikke nødvendigt. Har vi noget herovre, vi ikke har set endnu? Der er flere af de her køer. Hvad er I? Hvad er du? Sheep puff. Kan du flyve, eller hvad kan du? Hvad gør dig specielt? Han smed bare almindelig uld, okay? Først instinkt, myr tingene, til de dør af det. Se, hvad der sker. hov, jeg tror, ham der, han spittede. Au, spittede. Wow! Hvad sker der? Hvorfor har jeg... Der er et eller andet, der gør skade på... Jeg tror, det er ham der. Jeg tror, han har poisoned mig. Jeg ved ikke, om I så pilen, han skød. Han har givet mig en eller anden effekt. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er ikke sjovt. Kan jeg spise mod af det? Okay, så dem skal vi være lidt forsigtige med. Ej, jeg kan slet ikke styre min karakter. Han skøjter rundt, sådan ligesom han er fuld, eller hvad man skal sige. Jeg ved ikke, hvor de andre dungeons de er, eller hvordan vi finder dem. Hvad er det her? Er det flere af de der moraer, eller er det fjender dem her?
Det er svært at se, synes jeg, om det er en ven eller en fjende. Hvad er du? Du er en mora. Og du er også en mora. Okay. Jeg mener også, der er en blomst herinde, der angriber dig. Det var der i hvert fald sidst, jeg spillede i Aether. Jeg ved ikke, om der stadigvæk er det. Det gør det selvfølgelig noget nemmere, at vi rent faktisk skal flyve. Men hvad er det her? Berry bush? Kan jeg plukke et bær? Højreklik. Nej. Hvordan får jeg et bær? Det kan være, den ikke er moden. Åh, så fik jeg et blueberry. Okay. Og så står den. Kan jeg tage den her med? Det kan jeg godt. Måske. Blueberry bush stem. Jeg ved ikke om det her det er vigtigt. Vi smider bare alt hvad vi har fået herinde ind i den her. Der er flere. Der er gris med vinger. Hvad hedder de? Fik. Det var det der stod. Vi skulle ride på en fik. Så skal vi sikkert finde en sadel herinde et eller andet sted. Og jeg mener også, der er nogle årer i væggene. Vi skal prøve at se, om vi kan finde... det her, det er ligesom græs. Aether dirt. Holy stone. Kan jeg mine det? Det kan jeg faktisk instant mine det. Okay, så det må være sådan lidt eller netherrack. Siden jeg kan instant mine det på den der måde. Lagspark. Jeg ved ikke, hvorfor der kommer lagspark. Lad os putte det der derinde i. Jeg ved ikke, om vi skal bruge det. Der er flere af de her berry bushes. Okay, så de er ikke sjældne. Godt at vide. Hvad var det? Så er dem der, de faldt ned ud af himlen. Det var dem, der var fjender, dem der. Gå ikke. Kan ikke lide dig. Skyd efter mig. De falder ud af himlen eller et eller andet. Det ser skægt ud. Gå væk. What? Den bouncede bare for ham. Fusk. I call hacks. Okay. Hvad er den her? Det var en cold arrow cloud. Den har vi set. Og det her, det var golden. Jeg ved ikke, hvad golden den gør. Der er godt nok mange dyr herinde. Det er fedt. Der er en ren skov her. Hvad er du? Du er en mora. Okay. Jeg ved ikke, om vi nogensinde finder ud igen. Det kan også være, at der er nogen af jer, der ved, hvordan vi finder de andre... dungeons herinde? Eller de andre bosser? Ja, der. Jeg tror, jeg skulle lige så sige, at en af dem er ligesom et hul i siden på en ting. Og jeg ved ikke... Jeg tror ikke, det her det er bronze bossen, måske. Jeg ved ikke, hvad han gør. Der er også nogle af dem, hvor du skal have et item, der er lavet herindefra. Og jeg ved ikke, om det er den her. Jeg kan huske, hvor man skal... Du kan ikke have et vanilla item for at slås. Du skal have en af dem her. Lad os se, hvad ham her han er. Hello. Sun Spirit. Hov. Hej med dig. Højklik. You're certainly a brave soul to enter this chamber. Okay. Begone human, you serve no purpose here. Au, han satte lige mig. Det var ikke pænt af ham. Hvad er det her? Light Hellfire Stone. Det er ligesom, lad os lige slukke dem her, hvis vi skal til at løbe rundt herinde, så. Det er garanteret ligesom Glowstone-udgaven af den her sten. Nu vil jeg prøve at angribe ham og se, hvad der sker. Se om han bliver sur, eller hvad han gør. Okay, han gider ikke have pile i hvert fald. Hallo? Skal jeg bruge den her? Sun Spirit. Okay, han ignorerer mig. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Det er måske nogen af jer, der kan fortælle mig i kommentarerne. Har vi J? Nej, vi har ikke noget map. Så jeg kan ikke map eller sige, hvor det her det er. Han skriver det ned. Hvad er det her for en træ? Skyroot. Okay. Prøv at fælde nogle af de her træer og se, hvad de her forskellige ting de er. Skal de ikke despawne, eller hvad? Det gør det måske ikke. Måske fordi der er så mange træer. Der er vist også et herovre. Hvorfor despawne? Wow! Prøv at se partiklerne i luften her. Det er lidt cool. Hvad er det derovre? Er det bare en Mario-blok, eller hvad? Ja, det er bare en Mario-blok. Det kalder også nogle blokke, der bare sådan hænger en blok ud i luften. Det ligner sådan en Mario-blok. I kender måske Mario-spillene. Jeg ved ikke, hvad vi ellers kan gøre herinde. Vi skulle ride på en fig, stod der. Var det ikke det, der stod? When figs fly, så skal jeg finde en sadel. Den har vi gjort. Incubate Amora. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Kan vi lave noget, der hedder Incubate? Incubator. Okay.
Og der har vi, der skulle vi have et more egg, sikkert. Og det fandt vi på et tidspunkt. White, white more egg. Det skal vi nok putte i den der incubator. Det ved jeg ikke, om vi kan gøre hjemme i basen. Er du en fjende? Nej, du er bare en almindelig more. Åh, nu kommer alle de der. Hov, der var en hval, der kom ud af det hele. Skal vi prøve at nakke en hval og se, hvad den giver? Hello. Hvad? Nå, der var lag. Jeg ved, Han forsvandt i en sky af logik. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Jeg tror lige, jeg vil prøve at se, om jeg kan finde ud herinde fra. Jeg tror, den bedste måde, det er bare at flyve rundt, og så se, om, om vi kan finde det der store palads igen. Fordi jeg ved i hvert fald, min portal, den var i nærheden af den der store. Den der Silver Dungeons, vi startede med at være inde i. Hvad er det der? Og det var der, hvor jeg minede og satte en fakkel i. Okay. Ja, jeg prøver lige at se, om jeg kan finde ud herindefra. Okay. Det var faktisk ikke så langt væk. Altså, jeg fløj ikke mere end 20 sekunder eller sådan noget. Så jeg det der palads. Lad os se, om vi kan komme hjem igen. Jeg har lige set det videoen. Den er faktisk allerede blevet temmelig lang. Det går hurtigt, når man bare sådan tuller rundt. Okay, så er vi tilbage igen. Jeg endte her på den her coke-oven her. Kan jeg ikke? Jo, jeg kan stadig godt flyve. Jeg kom ikke ud derhen. Jeg kom ud derover af en eller anden grund. Det ved jeg ikke hvorfor. Men ja, spil crashet. Det gør det desværre rimelig tit. En gang, eller flere gange faktisk, hvor jeg bliver nødt til at load den back up og lave noget arbejde forfra. Så jeg ved ikke lige, hvor længe jeg vil blive ved i den her modpack. Hvis I har nogle forslag til, hvad vi skal gøre, inden vi stopper i den her modpack, så skriv det gerne lige ned i beskrivelsen. Fordi jeg ved ikke, om der er mere at komme efter. Vi har ligesom fundet ud af den bedste måde at få EMC på. Det er de her maskiner her, som bare står og pumper de her diamanter ud. Så det ved jeg ikke. Det må I må lige give mig besked på. Jeg har en idé til en anden modpack, jeg gerne vil prøve. Så det er ikke fordi, at videoen de vil stoppe. Men jeg synes bare, hvis ikke der er mere at komme efter i den her modpack, så tager det måske ikke noget ved at bare blive ved med at lave videoer. Okay, nu har vi den her incubator. Hvad gør den? Okay. Æg. Fakler. Ambrosium torch. Okay. Incubate. Den skal åbenbart lige have lov til at stå og fylde op. Okay. Lad os se. Er der noget af det her, vi skal... Det der er der ingen grund til at gemme. Vi skal godt putte det ind i EMC-systemet. Der ikke er nogen grund til at gemme nogle af de her ting her, som er de samme. Væk med de her ting og de der penge og... Ja, okay. Så kan vi smide det her ind i den her. Sådan. Og så væk med alt. Det der kan vi ikke. Nu skal jeg ikke... Sådan. Lad os gemme den der og den der. Hvordan går det herover? Den er næsten færdig. Okay, det gik hurtigt. Lad os se, hvad vi får. White Moa Egg. Jeg ved ikke, om man får fat i de her æg her. Vi var bare heldige, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvordan vi fik det, vi fandt det. Now your family. Achievement gets. Så lille Nucci Pucci. Hej. Jamen, du er meget sød. Var du nuttet? Kan jeg gøre noget? Højreklik? Jeg kan ikke gøre noget. Skal jeg fodre dig, tror jeg? Hvad vil du have? Jeg ved ikke, hvad du vil have at spise. Om du skal have noget. Og jeg ved ikke, om vi skal gemme det her til noget. Okay. Jeg prøver lige. Vi skal ikke have dem der i hvert fald. Så kan vi sætte vores almindelige fakler dernede. Okay. Men jeg tror faktisk, jeg vil stoppe her for i dag. Jeg ved godt, videoen blev lidt langt. Det beklager jeg. Men vi fik da en lille mor med hjem. Vil du have en bøf? Du vil ikke have en bøf. Jeg ved ikke, hvad du vil have. Hvis du vil have noget, så må du sige til. Så sig til mig, hvad du vil have. Og hvad skal du hedde? Du skal hedde Bob Jens Golf Ingots. Jeg ved ikke, hvad han skal hedde. Eller hun, det ved jeg ikke. Men jeg stopper for i dag. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så ved I, hvad I kan gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas på jer selv, og dem I holder af. Hej hej.